VM er lige om hjørnet, boys. Det er 2026, og den starter selvfølgelig her den 11. juni. Men i den her video her skal vi se tilbage på en tidligere World Cup. Nogen vil kalde den fedeste World Cup of all time, og det er så 2014 i Brasilien. Hvilket altså også er den første VM, jeg så, som jeg kan huske i hvert fald. Så det bliver mega spændende at se tilbage på den, og lad os egentlig bare komme i gang. Let's go, boys. Så er vi sgu i gang. Det er sådan en, der forklarer hele historien om 2014 World Cup. Ja, vi har selvfølgelig alle de der tre gutter, der skal ud og kukke. Ja, der er også noget med spilstil her, for det var den her periode her, hvor Barcelona var fuldstændig hjerneflade. Ja, Spanien også vandt 3 VM i streg, og det kunne være der 4. Eller var det VM, eller var det bare... Let's go, boys. Let's go, boys. 2014 World Cup. Lionel Messi, Cristiano Ronaldo. Let's go, boys. 2014 World Cup. Like no other. Og det er altså sådan en hel historie om 2014 World Cup. Altså det kommer ind på det hele. Let's go, boys. 2014 World Cup. Og det er altså sådan en historie, der kommer ind på det hele. Alt hvad der skete og så videre, så det bliver mega spændende. Ja, vi starter selvfølgelig ud med alle de der tre, som er i deres prime, eller i hvert fald noget, der minder om i den periode her. Og den her video er lidt lang, så vi kommer til at skippe lidt i den. Så lad os bare lige komme frem til prologue. Så det er sådan starten, kan man kalde det, eller inden starten. Ja, Brasilien. Det giver bare noget andet i Brasilien. Med den her samba-bold og så videre. Hold kæft, nogle gamle klip her. Hold da op. Så er der også en Macito, der også scorer en del basser til den VM rundt her. Men de kommer vinde på, tænker jeg. Hvad fanden er der foregår her? Det er sgu bare fedt, det altså. Det er sjovt, det var den første VM, sådan jeg kan huske. Det er jo gammel, jeg var på det tidspunkt. 12 år siden. Det var vel 10-11 år, tror jeg. Det tidspunkt der. Og Pelé selvfølgelig. Roberto Carlos og sådan lidt af forskellige Ronaldinho. Pelé was the figurehead of Brazil's early World Cup victories, combining flair with ruthless VM's Brasilien. Kan vi lige komme forbi prologen måske? Yes, nu er vi frem til group stages. Så går vi i gang. Gruppe A. Brasilien og Kroatien til at starte med her. Okay. Det der mål. Hvorfor kan jeg huske det der mål der? Men de vinder 3 i det deres første kamp. Brasilien. Så mod Mexico næste kamp. Også en mål. 4-1. Ja, okay. Men hvad så? Vi så ikke, hvad endte ham Mexico? Final group fixture with a 4-1 win against Cameroon. A stoppage time effort from Mexico in the following games. Nå, 0-0 mod Mexico. Okay, så 3-1, 0-0 og 4-1. Så 2 sejre og en uafgjort i gruppespillet på hjemmebane, der er så lækkert. Det er sgu en god start, må man bare sige. Ja. 4 mål i 3 kampe, Neymar Cito. Mexico joined Brazil in the last 16 after beating Cameroon and Croatia. Okay, så det er Mexico og Brasilien gik videre for den runde af. Spain og Netherlands. Også 2 store hold på det tidspunkt her. Man kan jo sige, at Holland er ikke lige så store mere. Deres landshold og sådan noget, men denne gang her var det jo sindssygt, tænker jeg i hvert fald. Det er også der den der meme kom med ham der, med overskægget. Men vandt de 5-1? Nej, selvfølgelig det der den flyvende højlænder målet der. Ja, James Rodriguez. Alexis Sanchez. Chile vinder 2-0. Altså Spanien, de har jo vundet 3 i streg inden den her, altså EM, VM og EM, right? Og så der det kunne være deres 4 i streg af sådan store trofæer. Men de tager jo simpelthen til Chile 2-0. Så de røg ud af gruppespillet. Netherlands røg videre med 3 sejre som etter, og så Chile nummer 2. Shit, man.
Youngster James Rodriguez scored Ja, on den her 3 sæson her, occasions James Rodriguez, as eller den Colombia her picked up VM-runde. maximum points against James Greece, Rodriguez the fik Ivory sit gennembrud. Coast and Japan to top the group. Greece 3-3 finished in wins, second place 9 thanks point, to an 9-2 iconic målscore. 93rd minute winner from Giorgio Samaras in the final game against the Ivory Coast. Group D nations Italy, Uruguay, Italien, and England England shared 7 previous World shared Cup 7 triumphs previous between World Cup them, triumphs meaning few between gave them. Minnows Costa To Rica nu a to chance store of hold. progression. Italien, de var jo ikke altid lort, kan man sige. De var gode på et tidspunkt. Det Det er det ikke mere. Det kan godt blive enige om. England havde slået sådan nogle kæmpe stjerner, ikke så meget der. Uruguay joined them in the knockout stages, while England and Italy were left re-evaluating their footballing philosophies after picking up just Men one når de røg faktisk ud, den er Costa Rica topper gruppen, og Uruguay. Men er det den her slutrunde her, at Suarez han gør det der mod Chiellini eller hvad? Det har han slet ikke været inde på endnu. Okay. Frankrig og Schweiz går videre for den gruppe af. Der var ikke lige så mange hold med den her gang her som nu, kan man sige. Fuck, et mål af Shaqiri, mand. Banger. Argentina were unconvincing in Group F. They won each game by a 1-goal margin and relied et on mål. the magic of Argentina, Messi, som de vandt alle deres 3 who kampe. scored 4 times to get them out of jail in each game. Nigeria finished in second position after picking up 4 points from their games against Iran and Jeg ved ikke på det tidspunkt her, om der også var nogle træer, der går videre, eller om det kun er 1 og 2. Tyskland, de vinder 4-0 mod Portugal. Til Ronaldo. Det var også den der runde her, eller den her VM-slutrunde, kan vi kalde det, hvor Kroos var sindssyg, Müller var sindssyg i hvert fald. Så blev næsten topscorer Müller. Germany og USA går videre, Portugal går videre på dårligere målscore. Det er efter de tabte 4-0 mod Germany. Det er derfor, de ikke går videre her, fordi de har dårligere målscore af den grund. Shit, man. Okay. Vildt nok. Tyskland ser uden ud. Var det hans mål? Hvor kommer Belgien lige, når det Witzel kommer løbende der? De vinder med 9 point, så Algeriet og Belgien går videre den gruppe her. Okay, hvor mange grupper er der tilbage? Det var det, okay. Så kommer næste runde, Round of 16. Spanien, Portugal. De er alle sammen ude. Så kan man allerede sige nu, at sådan noget som Tyskland, Brasilien er favoritter. Er der et land til? Hvad for et land mere tænker jeg på? Argentina selvfølgelig. Nok de største tilbage. Colombia var også banger på det tidspunkt der. Under James Rodriguez. Chile. Men expectations were high with their most talented team for a generation, featuring Alexis Sanchez and Arturo Vidal. The duo were world class, shining for Barcelona and Juventus respectively. De har mange gode spillere i Chile på det tidspunkt der. I hvert fald et par. Den der Medel på midtbanen havde de vel også, tror jeg. Eller var det for... Nej, det var vel på det tidspunkt, var det ikke det? Og så er det Chile mod Brasilien i round of 16. Så han går helt ud i straffespark. Jeg kan jo så godt regne ud, hvem der vinder her. Der mangler stadig ske en kæmpe ting i den her video her, som kommer senere med Brasilien. Der var 3, der brænder. Så Neymar-Sito på hjemmebane, kan vi kalde det, fra Brasilien. Score. Gå videre. Eller men var det? Det var sgu ikke Neymar, der sprang. Det var det. Det var det faktisk, okay. Det var ikke meget, de gik videre med, men de gik videre, kan man sige. Men var det ikke det, den der rundt her, hvor han bed en Suarez? Eller bed Chiellini? Eller var det noget andet? Det ved jeg ikke. Det kan det jo ikke være, for Italien lige er ude nu. Jo! Ja, så han kunne ikke spille mere efter en bed Chiellini. I stedet 2 gode angriber han med i stedet for Cavani og Forlan. Bro, han var så god den runde der. Det er det eneste, altså, det er den jeg kan huske allermest. Det var James Rodriguez. Fuck, hvor var han god. Hvad siger det der, mand? Det er jo fuldstændig hjernedødt.
The strike was the se det der mål der, faktisk, det er jo sindssygt sparket. Astonishing of any World Cup ever. Hjernedødt. Second goal was less spectacular, but it's også fint mål. 2-0. Mener de, og så går de videre. 2 mål af Ramos Rodriguez. Det er så der, hvor han skiftede til Real Madrid. The Netherlands faced Mexico, who had been Netherlands mod Mexico. 16 in each of their last 5 tournaments, having only dropped points to Brazil. Ochoa, legenden Ochoa. Den der bold der, synes jeg også legendarisk. Den VM-bold der. Jeg tror faktisk også, jeg har den, eller hvad den går i stykker. Jeg husker, jeg havde den på det tidspunkt i hvert fald. Their newfound confidence was justifiable as they led the Dutch until the 88th minute. However, the nation feared for the worst when Wesley Sneijder equalized just before stoppage time and collectively fell to its knees when Klaas-Jan Huntelaar completed the turnaround in the 94th minute. Så de scorer på straffespark i de plus tillægstid 94-95 minutter eller sådan noget, tror jeg det var, han sagde. Adding to the Dutch elation, they knew that they'd face the winners of Costa Rica versus Greece in the tournament's quarterfinal. Hvordan kan det være en kvartfinal? Grækenland mod Costa Rica. Det var fordi Costa Rica, de toppede gruppen. Deres gruppe. Hvilket er ret crazy. Det er frem den mest spændende kamp, der kan godt blive enige om. Looked enough to send Costa Rica to the quarterfinals until Socrates Papastotopoulos equalized in Papastotopoulos. Den går også i straffespark. Their 5 penalties to reach the quarterfinals for the first time in its history. It was a monumental achievement for a nation of just over 5 million, and their euphoria was reflected in the costaricanske fans der. The following day, France faced Så de gik videre. Så Frankrig mod Nigeria. Store spillere, de havde. Kæmpe spillere. Matuidi er der også der. Shelny. Ogolori selvfølgelig også. 2-0. Iskoldt. Without the goalkeeping heroics of Nigeria's Vincent Enyama. Pogba opened the scoring after 79 minutes with a header. Hvad mit hovedstød, det første mål og andet mål der. Hvem var det? Det var Yobo. Og det var et selvmål. Det var det i hvert fald. Griezmann. Ja, det er Champs der. Tyskland mod Algeriet. Algeria challenged Germany for over 2 hours. The game finished 0-0 after 9. Bare det der Neuer-klip alene. Altså, man savner lidt dengang. Fuck, hvor var han bare ligeglad, Neuer. Han fløj rundt alle steder, mand. Så de overlever lidt Algeriet, men så går det ellers bare galt eller hvad. Okay, de kommer faktisk tilbage igen. While Germany weren't at their best during the last 16 tie, they showed togetherness, resilience, and teamwork that could be decisive in the right? tournament's latter stages. If Germany hadn't shown up in the last 16, Argentina had hardly shown up at all. Så det er Argentina mod Schweiz næste. Was carried by the brilliance of Messi, and they'd need to rely on more than one man if they were to beat a Switzerland team that looked impressive during their opening matches. Så hvem har de? Har vel Liechtenstein, og de har Shaqiri i Schweiz. Har de andre? Finishing the 90 minutes against their 0-0. opposition, goalless, taking the game to extra time. Jeg synes, straffespark igen, det vil være crazy. Endnu en kamp, der går i straffe. Penalty shootout, but there's always a chance of the unthinkable when you've got Messi on your team. Hvis han skal lave noget magi. Godt driblet Messi, det der sindssygt driblet forbi 2 mand, forbi 3 mand over til. Var det Di Maria, eller hvad? Once again, it wasn't vintage football from Fuck, han ser tough ud, ham til træneren. And Messi was emerging as a player of the tournament candidate. They'd face the winner så det går videre 1-0. Gå ud fra. Det er ikke meget, den viser resultater, men der er også noget med, de vil ikke vise særlig meget de videoer her. Så bliver de copyright striket. Belgien har selvfølgelig Hazard, de har Witsel, De Bruyne selvfølgelig også, der scorer der. Lukaku også. The US's valiant World Cup effort continued as Julian Green scored to make it 2-1 with 13 minutes remaining, but they were able to square the game, crashing out of the tournament. Still, it was a World Cup in which the US had drawn with Portugal and Belgium during normal time and only narrowly lost to Germany. Ja, de gjorde det faktisk okay. Rent resultatmæssigt i hvert fald. And offering reason for optimism about the nation's footballing future. But now, very der skete så ikke så meget efter det, kan man sige. I'd really appreciate it if you could subscribe to the channel. Så skulle spons på dig. Okay, now on to the quarterfinals. Tyskland, Frankrig, quarterfinals. Quarterfinals featured a star-studded. Så det er dem her, vi er tilbage. Colombia, Frankrig, Tyskland, Holland, Belgien,
Costa Rica somehow, Brasilien og Argentina. Starting with Brazil versus Colombia. Brasilien mod Colombia. Entered the game as strong favorites. Colombia were still high after Rodriguez's performance. Er det her, de røg ud, Colombia? Med James Rodriguez. Det vil være imponerende, for han blev topscorer under det slutrunde her. Converted Neymar's pinpoint corner to make the scoreline 1-0. Brazil strutted through the remainder of the first half before David Luiz made it 2-0 with a sublime. Det der frispark, det kan jeg godt huske. The second greatest goal of the tournament. Shit. Det han havde sådan en speciel måde at sparke på med sådan indersiden-agtig, og sådan knækkede den, mens han brugte indersiden. Det var vildt nok. Nemmercito. Straffespark, 2-1 eller 1-2. Og det var der, hvor Neymar blev skadet, hvor han får en lige i halebenet. Everybody was used to Neymar's play acting and diving, but his pain after the challenge felt authentic this time. Fandme synd. Det var det altså. Det er så også problemet med, hvis man laver meget film og sådan, og så ved man ikke rigtig, hvornår det er alvorligt, men det var det i hvert fald der. Så han kunne ikke spille mere. Before the tournament, it seemed like destiny that Neymar would lift the World Cup on home soil. But now, his teammates were looking at each other on the pitch, bewildered by how the tournament might unfold without their Samba king. Hvad er det stod? Ja, det endte 2-1, den kamp der. Altså, de går videre, selvfølgelig. Men det er jo så næste runde, hvor det går helt galt, så vidt jeg husker. Sådan noget Willian Hult, de skal spille med i stedet for Neymar. Så Tyskland, Frankrig? Eller hvad? Ja, 2 kæmpe hold. Kan sige det ud. 2 kæmpe hold. Med rigtig mange legender på hvert hold. Altså, hvad skal jeg sige der? Manuel Neuer, han var også en af de, altså, virkelig jerndøde om den slutrunde her. Nu skulle lige pludselig Barcelona mod ramme, men det var for at vise nogle spillerne, tænker jeg. På det tidspunkt der var det jerndøde. Var Ribéry med på det franske hold her? Spørgsmålet. Så de kørte lidt frem. Vi gør lige frem til kampen. Okay. Eller er det her sidste gang? France showed panache and skill throughout the remainder of the game, creating several scoring opportunities. Jeg tror, det er en rigtig kamp, det her. Neuer. Så de vinder 1-0. Ja, så er det sådan nu Brasilien mod Tyskland, eller ikke nu, men i næste runde. Så Argentina, Belgien, så anden den 1-0. Witsel scorer lige der. Axel Witsel. Each of their group stage victories was won by a single goal, while Mark Wilmots's team made hard work of the win against the US. Det er svært at se, hvornår de faktisk spiller kampen, og når det er highlights fra tidligere kamp. Jeg kunne måske prøve at lytte, hvad han siger, men det er også kedeligt. Jeg tror ikke, den er ikke startet nu kampen, right? Ja, den er startet nu kampen. Hvis han æder lige et par der. Til Di Maria. Fandme heldigt det der. Scorer han. Så det er 1-0. Det går ind i misen. Many had hoped they'd be in attack. They'd already registered 3 clean sheets during the tournament and looked set to complete another against Belgium. The European side created few meaningful chances against Argentina's rock-solid defense and eventually lost 1-0. Okay. Det er ikke mange mål, der blev scoret her i playoff-runderne her, men Argentina er videre endnu en gang. Så skal møde Holland næste runde. Det her, det var replay, right? Nå, og sådan står 0-0 efter den her spilletid mellem Costa Rica og Holland. Der ham der Keylor Navas, som jeg ved ikke, om han blev solgt til Real Madrid på grund af det her, eller om han allerede var i Real Madrid inden der. Det bliver lidt crazy, hvis de køber 2 sådan, altså både James Rodriguez og Keylor Navas i samme vindue efter VM.
Unfortunately for Navas and Costa Rica, the Dutch converted each of their penalties. Ja, hvis han går helt ud straffespark, og så scorer Holland alle deres spark, og går videre på 0-0. For the Dutch is even crueler for Costa Rica. Et godt run af Costa Rica, må man sige. Was among the headlines of the tournament, creating stories that will be told in Central America for generations. Ja, det var vildt. Så er det semifinaltid, boys. Så er det semifinaltid. Så hvad har vi tilbage? Vi har vel... Ja, Tyskland, Brasilien. Hvad er det, vi har på den anden side? Kan lidt frem igen. Okay, jeg tror, vi går i gang. Nu gør vi ikke det. TV camera panned across the Brazil starting lineup, there was an apparent lack of superstar talent. Still, it was Brazil's defensive players who allowed Germany to establish an early advantage as the unmarked Müller converted a corner after 10 fuldstændig fri. Står det 1-0. Men der kommer flere af den slags, skal vi godt blive enige om, uden at spoil for meget. However, a crazy 6-minute period in which Brazil conceded 4 times effectively ended the tie after 28 minutes. The 6 minutes of mayhem rewrote the 6 minutter, hvor der bliver scoret 4 gange. Miroslav Klose scored his 16th World Cup goal, surpassing R9's total of 50. Der er også topscorer Klose som VM-topscorer, altså samlet set. With Germany already on 3 World Cup wins, a trophy during this tournament would put them one behind. Det er jo den her runde her, hvor igen, ikke for at spoil noget, men de vandt jo 7-1. Tyskland, den meme, den er jo gået hen i historien. Og værre. Rødjolle. Så Oscar scorer lige, så det ikke bliver 7-0, men 7-1. Så det er seriøst, det er kampen efter det der med Neymar skete, så går det bare fuldstændig galt. Den er ikke god. Det er jo der på hjemmebane i Brasilien, de bliver flagget 7-1. Det er jo sindssygt. Vi kører lidt længere frem her. Okay, så når vi til hvad? Holland, Argentina. Det var jo så... Ja, det var den anden semifinal. Så nu har vi jo ikke Brasilien, Tyskland i finalen, og så skal vi have vinderen af den kamp her i finalen. Han Robin. Absolut borefest. Så endnu en straffespark, hvor den er 0-0. Okay, altså dengang godt være, at man ser tilbage på fodbolden som var mega sprudlende og mange mål og sådan noget. Det var i hvert fald ikke lige tilfældet i den VM-runde her. I hvert fald ikke i playoff-kampene. 26 år gammel Messi på det tidspunkt her. Jeg bliver lidt sådan forvirret over, at det ligner jo, de sparker med deres forkerte ben, men jeg tror, det er fordi billedet er spejlvendt. Eller det er fordi billedet er spejlvendt. Han så sparker med Messi med højre ben, det ser lidt skørt ud. Ja, så Argentina går videre efter straffespark. Schneider, der brændte, som gjorde de røv ud. Og så har vi sgu finalen på plads, boys. Tyskland mod Argentina. Finals time. By the time of the final, the narrative around what it took to win a World Cup had shifted. The footballing world saw Ronaldo's Portugal. Så Ronaldo røg ud, Neymar blev skadet, og Brasilien var også vel ud 7-1, så nu er det kun Messi tilbage mod Holland. Often relying on moments of individual brilliance. By contrast, Messi, der Germany were efficient. Nej, Tyskland selvfølgelig ikke Holland, hvad der snakker. Tyskland i finalen med Thomas Müller som en topscorer for Tyskland på nuværende tidspunkt i hvert fald. And at the 2014 World Cup for Germany was so impressive that many suggested that he should win that year's Ballon d'Or. Nå, det er selvfølgelig også med Ballon d'Or, hvem der kunne vinde den. Nå ja, som Ballon d'Or. Irrespective of the finals outcome. The goalkeeper redefined football as a sweeper and producing passes that essentially made him Germany's 11th outfielder. Det var koldt det der. Okay, vi kommer frem til finalen måske. Stopping the Germans, the winger would not 26 World Cup goals between them. Even for Messi, stopping the Germans would not be easy. His task turned to Rio Real Madrid again. Argentina coaches Rio that Argentina
Jo, nu tror jeg sgu vi er i gang, boys. Let's go. Meaningful chances throughout the 90 minutes. Higuain dragged in early on the forward positions. It may have been a decision that Argentina lived to regret, as they made few meaningful chances throughout the 90 minutes. Higuain dragged an early opportunity wide before finding the back of the net minutes later, only to be ruled offside. Later in the game, Messi received the ball inside the box and looked set to open the scoring, but placed an uncharacteristically poor shot wide of the goal. The teams could not be more separated during normal time, and so the final went to extra time. Han går ud for længe spilletid igen på 0-0. Og så kommer der the sub of the centuries. Halv time efter. Basically intet tid tilbage. Det er også bare et legendarisk mål. Hvis ikke man har set det mål her før, så ved jeg ikke, hvad man har lavet. Boom. 1-0 til Tyskland. Så de vandt finalen 1-0 mod Argentina. Endnu en kamp med ikke så mange mål. Der var lige den der Brasilien-Tyskland. Så resten af kampen, de har fandme været tørre. Men det er sjovt, boys, den her slutrunde her, især en af grunden til at virkelig huske den voldsomt, det var, fordi en vi kendte her i familien, havde bettet på, at Tyskland skulle vinde VM, og Müller skulle blive topscorer, men den ender altså ud med Müller, han scorer 5 gange, og James Rodriguez scorer 6 gange, så James Rodriguez bliver topscorer. Ellers har han vundet, jeg tror han har vundet sådan 25.000 eller sådan noget, fuldstændig sindssygt noget. Fordi han både har spillet på det der med Müller, som åbenbart gav rigtig meget igen, og så Tyskland skulle vinde det hele. Det var ret crazy, men han endte desværre ikke med at vinde, fordi selvfølgelig at James Rodriguez han blev topscorer, men Tyskland vandt altså. Det var sgu en meget sjov video der. Håber I har nyt videoen, boys, og hype på noget VM. Kan være, der kommer noget mere VM-content her på kanalen. Og så husk at like videoen, subscribe, alt det der, og så bare ses igen i næste video på kanalen. Vi ses. Ha' det godt. Hej.